Hej, mit navn det er Thomas Sørensen. Jeg har lavet en ny hjemmeside, der hedder Jambookdeal.dk, og jeg vil gerne vise her, hvordan den fungerer. Det man gør, det er, at man går ind på hjemmesiden, der hedder jambookdeal.dk, og så lander vi her. Det man kan gøre, når man går ind på hjemmesiden, det er selvfølgelig at bladre ned igennem hjemmesiden her, og se om der skulle være nogle gode tilbud, der lige frister. Ellers det man også muligt for selvfølgelig, det er at se nyhederne, de står herovre i venstre side. Det er dem, der er lagt ind her for nylig. Og ellers så kan vi bladre op her i toppen og vælge, hvad for en by vi gerne vil søge varer på. Nu vælger jeg det her tilfælde lige at søge på Åbybro, så jeg klikker her på Åbybro. Så vil der komme alle de tilbud for selve Åbybro by og omegn. Og så bladrer jeg ned her og kigger om der er noget der kunne passe. Og der finder jeg fx et BO headset her. Nu vil jeg lige vise hvordan man køber en vare her på hjemmesiden. Man klikker på varen her for at få noget mere information. Så kommer varen frem her. Her kan man også se hvem der udbyder varen her. I det her tilfælde der er det ekspert i Åbybro som tilbyder den her vare. Og der fremgår også telefonnummer og mailadresse på butikken, så hvis man skulle have nogle yderligere spørgsmål til varen, kan man jo gøre det, at man lige kontakter butikken, inden man vælger at købe varen. Det er også lidt anderledes i forhold til andre hjemmesider, det er, at man betaler kun en lille bid på hjemmesiden, og det er et slags reservationsgebyr for at sikre sig, at man får det her gode tilbud. Så når jeg vælger at købe de her headset i dag, så betaler jeg kun 30 kroner på hjemmesiden, og resten betaler jeg faktisk først, når jeg henter varen i butikken. Nu vil jeg prøve at vise, hvordan man køber en vare her, og derfor lægger jeg det her headset i kurv. Det man også kan vælge at gøre, det er selvfølgelig at lægge flere i kurv, hvis man ønsker det. Men jeg nøjes med en enkelt her og trykker tilføj på. Yes. Så kommer indkøbskurven frem her, og der kan man se, hvad man har lagt i på. Også hvis man har flere varer, vil de fremgå nedenunder her. Og der står også her, at betale nu 30 kroner, at betale ved afhentning 669 i butikken. Så vil den komme normalt og spørge efter adresse og navn, men det har jeg tastet ind hernede, så det ved den i forvejen. Og ellers så siger jeg bare fortsæt til kassen. Og den kommer lige op og spørger om det er den rigtige adresse og så videre, og det siger vi ja til. Sådan her. Normalt kan man jo få sendt varen, når man køber ting over nettet, men det kan man ikke her, fordi det er lokalhandel på nettet, og man skal ned i sin lokale butik for at hente de gode tilbud. Så der står også her, afhent selv, og ved du hvad, det er ganske gratis. Så står der lidt handelsbetingelser her, dem kan man lige læse igennem, det er en god ting. Det der også står her, det er, at hvis man køber en vare her på Jambookdeal, så får man lokal service, og derfor skal du hente det inden butikken, hvis du får nogle problemer med dit vare, og det er butikken, der afholder alle reklamationer. Og det har jeg læst igennem her, så jeg skynder mig at skrive ja tak, og fortsæt til kassen. Så er jeg faktisk næsten færdig. Jeg mangler bare lige at gennemføre betalingen på, så er den sådan set gennemført. Det der sker når jeg kører kortet igennem her, det er at jeg som kunde modtager 2 ting for Jambookdeal. Der er en mail på at jeg har gennemført min transaktion på mit betalingskort, og så får jeg en ordrebekræftelse, hvor jeg også kan se hvor jeg har købt varen og kontakt til butikken. Butikken får også en mail på at man har købt den her vare, og butikken har 2 timer til at kontakte dig. Det er det som at der står at de skal overholde. Nogle gange kan det svært også hvis der er meget travlt op til højtid at overholde de her 2 timer. Så derfor hvis man skulle være i tvivl om varen er klar, så lige ringe i forvejen til butikken, så man ikke kører forgæves. Men ja, alle oplysninger står på ordrebekræftelsen til butikken, så man er velkommen til at ringe og spørge hvis det er sådan man er i tvivl om noget. Det er simpelthen sådan det fungerer, så klik ind på Jambookdeal. Vi åbner lige her efter påske, tirsdag, og der kommer faktisk rigtig mange tilbud ind, og løbende flere ind. Så det var sådan det hele. Hej igen.